Piaget han sætter det tankemæssige i centrum, altså det kognitive. Det er her, hvor barnet det oplever verden ud fra sanser og dens motorik. Ud fra alle mulige erfaringer, som barnet det får i løbet af det her stadie her, så begynder det at udvikle en begyndende kognitiv objektpermanens. Det vil sige, en genstand eller et objekt er det samme, uanset hvor objektet det befinder sig. For eksempel en sut, der bliver tabt på gulvet, så vil barnet ikke kunne se sutten, hvilket vil gøre, at barnet ikke føler, at sutten den eksisterer mere. Senere hen i stadiet, når barnet så er blevet lidt ældre, i 1 år for eksempel, så har barnet formået at opnå en forståelse af, at sutten eksisterer, selvom det ikke er der. Og den forståelse har den fået af erfaringer for eksempel sådan noget som gemmeleg. I det her stadie her, der kan barnet ikke fastholde en serie af handlinger i hukommelsen. Hvis man for eksempel tager en 4-årig i midten. Hvis der er 2 glas vand, som der er hældt lige meget vand i, så vil den her 4-årige svare, at begge glas de er lige fyldte. Hvis du så tager et af glasene og hælder vandet i det over et aflangt glas, så vil den 4-årige med det samme sige, at der er mest vand i det aflange glas. Det vil barnet sige, fordi at barnet kan ikke have gang i flere relationer på én gang. Så barnet kan altså ikke gå tilbage i sin hukommelse og tænke, at der i starten var lige meget i begge 2 glas, og at det ikke ændrer sig, bare fordi at vandet bliver hældt over i et større glas. I det her stadie her, der bliver barnet klar over, at længde og vægt og mængde og volumen, det er alt sammen det samme hele tiden. Altså barnet kan nu godt forstå, at et kilo bly for eksempel vejer det samme som et kilo fjer. Altså en konkret operation er altså noget, som barnet gør med sin tænkning, og har en konkret baggrund for tænkningen. I det her stadie her, der begynder barnet eller den unge at kunne bruge logiske og matematiske sammenhæng, uden at have et bestemt grundlag for det. Nu kan det her barn eller den unge begynde at regne formler, og kan fx finde ud af ting som x og y, og kan også sætte spørgsmålstegn omkring livet. Og man mener, at når det her stadie her det er afsluttet, så har den unge i princippet den samme evne som en voksen til at tænke logisk. Og det eneste, der adskiller den voksne fra den 15-årige, er livserfaringer som det eneste. I Piagets udviklingsforløb, der kan man ikke springe stadier over eller fremskynde udviklingen. Det mener han simpelthen ikke selv, fordi at det er afhængigt af paratheden af nervesystemet og barnets erfaringer. Så Piaget han mener ikke, at en 5-årig kan løse matematiske gåder, fordi at barnet simpelthen ikke er parat til det, og fordi barnet ikke har erfaringer med det. Og derudover så har andre forskere også fundet ud af, at Piaget han har undervurderet, hvad børn egentlig kan. En forskning viser for eksempel, at børn helt ned før de er 8 måneder, oplever objektpermanensen, som jeg har fortalt tidligere. Men Piaget han antog, at det startede ved 8 måneder, så allerede der er der en barriere, som der ikke helt passer sammen. Og udover det, så tog Piaget heller ikke højde for børns kulturelle baggrund. Psykoanalytikere, deres retningssyn, der ubevidste ønsker, har betydning i læringssituationen. Så der er humanistisk psykolog, og det er et menneskets indre trang til selvrealisering og viden. Behaviorist, det er forstærkningens betydning. Og socialpsykologer, de tænker på omgivelserne. Og sådan lærer man altså bedst, ifølge de forskellige psykologer.